En litorn er en ophobning af hårhud og kan være utrolig smertefuld. En effektiv måde til at fjerne hårhud og litorn er ved at blødgøre huden. Derfor har vi udviklet en litornfjerner, som indeholder den unikke kombination af salicylsyre og tea tea oil. Denne unikke sammensætning nedbryder den hårde hud og opløser litorne, samtidig med at den renser huden for urenheder. Det betyder, at du ved daglig brug af denne litornfjerner kan forebygge og bekæmpe litoren og undgå urenheder. Sådan gør du. Påfør direkte på liturnen op til fire gange dagligt. Inden du bruger produktet, kan du med et fordel gnide forsigtigt på liturnen og den hårde hud med en pimpsten. Husk, at hvis liturnen er blevet meget stor, kan det være nødvendigt at få den fjernet hos en fodterapeut.